er der glidet igennem og kommet dybt ned i træet. Hvad skal jeg ned i træet? Hente penge. Hvordan? Du skal vide, når du kommer ned på bunden af træet, så ser du en lang gang. Der er ganske lyst, for der brænder over 100 lamper. Og hvad så, gamle hest? Så ser du tre døre. Du kan lukke dem op. Nøglen sidder i. Går du ind i det første værelse, så ser du en kiste. Du kan lukke. Men oven på kisten sidder der en hund med et par øjne, så store som tekopper. Ja, jeg har et par øjne, store som tekopper, men dem skal du ikke bruge op. Hvordan får du ud fra kisten? Jeg giver dig mit forklæde. Læg det, bred det ud på gulvet og gå så rask hen og tag hunden og sæt ham på mit forklæde. Og i kisten er der kobber. Tag lige så mange kobber, skal det, når de vil. De er alle sammen med kobber. Nå, er det kun af kobber? Vil du hellere at sælge, så går jeg ind i din næste værelse. Men der sidder en hund med et par øjne så store som møllehjul, men den skal du ikke bryde op. Ja, jeg har et par øjne så store som møllehjul, men den skal du ikke bryde op. Hvad så med det tredje kammer, gamle hest? I det tredje værelse sidder der en hund med et par øjne så store som rundetår, men den skal du ikke bryde op. Ja, jeg har et par øjne så store som rundtår, men det skal du ikke bryde dig op. Hvad er det der kiste? I kisten er der guld. Sæt ham på mit forklæde og tag lige så mange skillinger du vil. De er alle sammen med guld. Det var ikke så galt, men hvad skal jeg sige dig, din gamle hest? Ikke en eneste skilling vil jeg have. Bare et gammelt fyrtøj, min bedstemor glemte sidst, hun var dernede. Lad mig strække om lyd. Her er strækken, og her er mit forklæde. Thank you.
Hvad vil du med det fyrtøj? Det kommer ikke dig med. Nu har du ikke fået penge. Giv mig bare fyrtøjet. Snik snak, men så spørg sig, hvad du vil med det, at du trækker en sag på og hugger dit hoved af. Nej! Thank you.
Det er ganske rigtigt, vi der med den, men nu så ender det gerne til prinsessen. Bare et lille øjeblik. Hvad skal Sorry. Thank you.
Nej, jeg tror. Jeg vil ikke!
Tak skal I have. Tusind tak, Jens. Godt gået. Og have en rigtig god dag.